Der er mange. Ja, der er mange, ikke også? Ja, det er en steam. Kan lige prøve med flue? Skynd dig. Jeg kan lige... Ej, en vivl den lavede, mand. Den var helt oppe i røven af den. Læg op, lad mig større. Jeg kunne ikke se fisken. Ja, det vil jeg gætte på. Ej, Emil, det er hornfisk. Det er hornfisk. Nej. Nej, det er store hornfisk. Prøv at se, de går helt derinde, mand. De går helt inde ved land. Nej. Det er Fyns kurskov, som vi siger. Ja. Ej, den er lille. Den er ikke ret stor. Og jeg tror, den er fejlkroget. Og jeg ved ikke, jeg synes, den fejler lidt som en makrel. Åh, det er en smolt. Det er den, der hakker i fluen. Ej, den er fin. Ui. Afsted med dig. Og så holder jeg mig bare lige på det område. Vi kan kamera det. Ja. Der må fire vand. Ja. Helt inde ved land. Skal jeg komme? Skal jeg komme? Jeg så... Var den? Ja.
Ja, ja, den er god. Ja. Den er bedre. Jeg vil gætte på en halv meters penge. Ah, 40-45. Der ligger lige fluestang herovre. Ja. Og kæft, den tog tæt på land, hva'? Yes, mand. Hvor er det? Ja, det kan du ikke se i mørket, hva'? Nej. Hvor godt. Lassefade. Fuck, mand, den Der huggede. er også et eller andet lige med strømmen lige her. Ja, fin fisk. Stærke, hva'? Ja, den er ikke meget mere end 45, den her. Ej, men det er fin fisk. Ja, det er. Det er dem, vi har filmet mange af på kameraer. Det er den største, jeg har fanget længe. Yes. Den er fint taget. Det er sækken tæt på en halv meter. Woo! Hvor godt. Fedt, ven! Så er vi i gang, hva'? Jeg tænkte, der skal ikke gå lang tid hernede med alle de fisk, vi har filmet. 30 på min tog. Bare lige hurtigt. Nå, ja, undskyld. Kan du lige holde her? Ja, selvfølgelig. Den er tættere på en halv meter, den er 45. Ja, det er den. Den er flot stadig. Nu prøver jeg bare igen. Og så hovedet, ja, nemlig. Og så hovedet, vi skal lige, Fisk nu. ja, det er man har ret meget. Det er meget fedt, hvis man kunne se havren begynde at jage. Jamen, fedtet omgang det her. Ja. Det er en skidt. Jeg har brugt den spist. Nej. Jo. Det er større. Er det? Det er et næbdyr. Det er et lille... det er en lille hornfisk. Ja, for kæft. For helvede. Jeg hader de næbdyr. Jeg kan godt tænke, hvad fanden for kæft. Det var godt. Er det et net, ikke også? Ja. Jeg løber op og hente den. Den er god. Ja, jeg spiller. Ja. Ja. Nej! Der røg den! Fuck, den var god, mand! Det er godt, Emil. Husk mig den hugget hårdt. Lige det. Kom så, kom nu igen. Ej, nu skal du have en af de større. Jeg var sådan 100. Det var en af de længste kast, jeg havde lavet. Lige der, hvor de ringer. Bang, det er det lige med sammen, at det var et smold. Ja. Men der var større fisk sammen med.
Ej, det fighter sgu... Hold kæft, det fighter mærkeligt. Jeg tror, jeg har kroget den i siden. Ja, det er lidt. Kæft, mand. Ja, den er kroget i ryggen ligesom din. Ja. Kæft, mand. Bare en pølse, der kommer glidende gennem vandet. Øj, prøv at se. Prøv at se, om de kan følge bobler. Gør du det? Nej, det tør jeg kraftedeme ikke. Ej, det vil de aldrig gøre, men... Åh, kæft, de er lige ude foran her. Yeah, it's very nice. Okay. Ah. De står lige ude foran her, mand. Jeg tror, de er små. Tror du det? Haha. Hvad fanden? Lige var en fugl. Jeg tror så den, jeg havde fat i foran, den var. Ej, det er kraftigt med kobis. Ej, Det er kraftigt med kobis. er den kroget i munden? Ej, det er rundfisk. Er den kroget i munden? Nej, den er krummet i halsen. Det var den første kugle.
Ja, Emil. Der er fisk. Den er ikke så stor. Ja. Men det er en fisk. Men jeg tror sådan set ikke, det er en smolt. Den er lige stadiet over, vil jeg sige. Ja, den er lige stadiet over. Ja, den er faktisk lus. Ej, hvor er den flot. Det kan venstre. Tak det der. Hvor langt ude? Et godt fluekast. Det har vi fortjent. Kæft, vi har måttet arbejde for den, mand. Se fluen, den sidder rimeligt. Det er bare, jeg har en hav af knuder på det forfang, jeg går i den her beskidte vind. Og kastet. Så, nu er det kajse. Den kommer. Fire. Nej. Yes! Han svømte selv i nettet.